Og som sagt, man sender Acuña, der hjælper hende rigtig meget, både med sparring, men også bare teknisk boxing, forståelsen for det. Jeg synes, hun udvikler sig fra kamp til kamp, kalder bare holder om. Hun virker meget selvsikker. Hun ser ud til at være tip-top form og kommer helt klart ikke for at lægge sig ned. Så det bliver spændende at se, hvad der sker. Ja, og hun er jo type bokser, altså kigger man på hendes rekordliste, så er det tydeligt, at i begyndelsen af karrieren har hun ikke været en, som har haft en stærk promotor i baghånden. I dag er hun jo et helt andet navn. Argentin TV har købt stævnet her, og til den seneste kamp, jamen Atlantic City i USA, en kamp mod Elena Gralinac. Det er jo et helt andet niveau end der, hvor hun kom fra i begyndelsen med meget små stævner i Argentina. Så det ændrer også det setup, som hun er bagved. Altså en bokser, ukendt bokser, som stiller op i små stævner i Argentina, kan ikke have det samme setup. Har ikke de samme muligheder for forberedelse som en bokser, som nu er blandt de bedste i verden. Så det er helt klart en langt skarpere Carbajal, som vi kommer til at se i aften i tidlig karrieren. Ja, og altså, jeg tror, at ændringen kom faktisk efter, hun havde mødt Acuña i en kamp og tabte på point. Så valgte hun så at hoppe over til deres team bagefter, og det ændrede rigtig meget for hende at få, ja, som jeg sagde, et helt andet team omkring sig, der hjælper hende på en ordentlig måde at bygge hende op, og hun virker meget solid i alt, hvad hun gør. Hun laver få fejl som bokser. Ja, hun rent stilmæssigt så er hun velfunderet, men lidt, hvad skal man sige, lidt platfodet. Der er der ikke noget så hurtigt, men det er et massivt pres, hun kommer med, og kan holde et højt tempo gennem alle 10 omgange. Så Mahfoud, opskriften er ganske klar. Hun skal ikke etablere jabbet med det samme. Hun skal tage initiativet. Hun skal sørge for momentet på hendes side. Hvis Carabajal først kommer i gang, så bliver det en lang, lang aften. Og ja, det er som sagt den her interim titel. En titel, som... ja, jeg tror, Jan Børsen kigger herned og spørger, om det er i orden, han går i gang med at annoncere. Og det er det. Det er det helt sikkert. Vi er klar. Og så venter vi at lyve på bokserne. Men Jan er klar. Dårlig nyhed. Den dårlige er, at det er aftenens sidste kamp. Men den gode er, at det er vores sidste titelkamp i aften. Og hvordan kan man ellers slutte et fantastisk stævne, som det vi lige har været vidne til, andet med en titelkamp? Vi skal bokserne i ringen til denne aftenens sidste kamp. Og første kvinde på vej i ringen til det røde hjørne. Det er udfordreren, som vi skal hjælpe rigtig godt på vej til hendes første titelkamp om et VM-bælte og gøre disse Frederiksberg-hallerne til hendes ubetinget hjemmebane i aften, mine damer og herrer. På vej til det røde hjørne, Sara Mahfoud! Yeah.
Hun er tændt og fokuseret. Bror, Alaba fuld. Går bag hende på vej mod ringen. Og ligesom Kalabahal også skiftet 10 minutter fra år siden, så har Fulham altså gjort det samme. Det er Sean Williams, der svinger takstokken. Og det er interessant at se, hvilke ændringer det har betydet, om det har betydet nogle ændringer for ens boksning. Det at lære nye ting er én ting. Det er et element, som er relativt nemt at hive nye ting i, nye kombinationer, nye definitive muligheder osv. Men det at aflære gamle vaner, det er noget helt andet, og det kan tage meget, meget lang tid. Men lad os, det er spændende at se. Og det er også en kamp, der betyder meget for dansk boksning. En sejr her, der løfter det op på et niveau, hvor vi har brug for, det skal være det næste år. Ja, vi skal have nogle stjerner, vi skal have nogle hovednavne, og det var lidt ærgerligt med, at Jeppe Morali ikke indfriede forhåbningerne i kampen mod Sjæk Luka. Så er det ved at være tid til, at vi skal have den regerende IBF World Champion i fjervægt i ringen. På vej til det blå hjørne. Brenda Karen Karabakhal. Iba a sentar esta ruta hoy cuando anochezca. Hasta aquí, con un cuerpo hambriento de luz. Y aquí, gracias a Dios, uno no cree en lo que oye. Ángel de la soledad y de la desolación. Bokser i ringen til aftenens sidste kamp. Det er som sagt en titelkamp om IBF Interim World Featherweight Championship titlen, eller igen lidt kluntet oversat til dansk, IBF's Interim Verdensmesterskab i fjervægt. Kampen er berammet til 10 omgange. Inden vi får afspillet de respektive nationalsange, så skal vi lige have præsenteret vores dommere og officials. Vores supervisor er, som før, Mr. Roberto Rea. Vores dommer er Åke Johansson, Michael Høg og René D. Larsen. Og kamplederen til at styre løjerne heroppe i ringen er Søren Saugman. Og så tror jeg, at vi er klar til at få afspillet den første national hymne. Thank you.
skal vi have præsenteret de to boksere til aftenens 8. og hermed sidste kamp. Denne titelkamp om Interim IBF World Featherweight Championship. Titlen, som tidligere nævnt, er berammet til 10 omgange. Her i det blå hjørne har vi den regerende Interim IBF verdensmester i fjervægt. Hun er 28 år og bor til daglig i San Salvador de Chuy i Argentina. Hun vejer til aftenens kamp 57 kilo, og denne er den 21. i hendes karriere. 16 gange har hun forladt ringen som vinder, og sidst var, da hun i Boardwalk Hall i Atlantic City, USA, besejrede vores ven fra aftens tidligere kamp, nummer 2, med samtlige dommerstemmer, og hermed erobrer den titel, hun sætter på spil her til Danish Fight Night i aften. God kamp, og velkommen her i det blå hjørne, Brenda Karan Carabajal! Her i det modsatte hjørne har vi vores udfordrer til denne aftenens sidste VM-kamp. Hun er 30 år, hun er oprindelig fra Torshavn på Færøerne, men bor til daglig her i København. Hun bokser i aften sin 10. professionelle boksekamp, ubesejret med en kampvægt på 57 kilo. Af de foregående 9 kampe, da alle er vundet, har hun stoppet sin modstander før tid 3 gange. Sidst hun bokste var den 12. oktober 2019 ved stævnen i Hillerød, hvor hun blev overbevisende vist besejret dominikaneren Ana Louise de Leon med samtlige dommerstemmer. Ikke mere snak, mine damer og herrer. Der er koncentration og fokus på den drøm, der kan gå i opfyldelse i aften. Og det skal hun have jeres hjælp til, kære publikum. God kamp og velkommen i det røde hjørne, Sara Mahfouz! I gang med det. 10 omgangen. Ja, 2 minutter er fuldt. Helt sort med. Ja. Gyldne bogstaver på shortsene. De to skal til at kende hinanden. Men begge bærer altså sorte shorts. Gyldne handsker. Hvilket er lidt unormalt for en titelkamp. Og det er faktisk Mahfouz, der tager ringfinde med det samme. Og så bliver svaret tilbage. Og man må sige, det er en meget tændt Mahfouz. Mere aggressiv, end vi har set den tidligere. Mahfouz lader hænderne gå, og det er en langt mere aggressiv Mahfouz, end vi har set tidligere. Ja, det er faktisk meget overraskende, men helt sikkert også overraskende for Carabajal, som ganske givet har kigget et langt række video med Sara Mahfouz, som normalt bokser anderledes. Hurtig ben. Arbejde har hun Mahfouz ind ud. Nå, Carabajal åbner op, så tager hun en halv skridt tilbage, og så kommer hun ind igen. Og giver hun en højre hånd ned gennem midten fra Mahfouz. Og det er så vigtigt for, at hun får en god start. Står bedre. Bedre posture. Ja. Der var snakket meget om det, om Sherman Williams kunne ændre noget. Det har han gjort. Ja, og til det positive må vi sige her i første omgang i hvert fald. Nu må vi se, hvordan det fortsætter, men en sikker omgang til Sara Mahfouz. Virkelig imponerende start for danskeren, som ligger rigtig godt på land. Hun står bedre. Nogle af de kritikpunkter, der har været tidligere omkring hendes boksning, hagen i vejret og spølte parade osv. Ja, der er ikke på samme måde mere. Det ser langt bedre ud. Ja, vi ser her langsomt gengivelse, hvordan hun rammer rent med en højre.
mere end noget andet, så er det utrolig vigtigt for begge boksere, at det lige skal i gang, at de kan tage initiativet. Sådan er det rent stilmæssigt. Den, der tager initiativet, vil diktere. Lemmeren er højere. Vigtigt, hun fortsætter initiativet. Mahfouz skal diktere, presse, drive. Kan der bare holde tilbage. Og det er helt klart, at Mahfouz rammer mest. Ja, og det er klart, at hele Karabahals taktiske oplæg, det bygger på en anden bokser. Og nu står hun lige pludselig med en meget mere aggressiv, meget mere hårdslående bokser, som overrasker hende fuldstændig. Hun er allerede begyndt at brokke sig. Karabahal. Men statsproblem lige nu, det er, at når Mahfouz slår på hende, så retter hun sig op og bliver slået ud af balance. God højre hånd for Mahfouz! Fremragende. Det her er noget af det bedste, vi nogensinde har set med Mahfouz box. Ja, der er nogen, der evner det. Rise to the occasion. Og det må man sige. Altså, der bliver stillet spørgsmål til, om Sherman Williams, han kunne lave nogle ændringer på så kort tid. Hold da kæft. Ja, hun piller jo fra en anden lige nu. Ja, men jo, hun er en klasse bedre i øjeblikket. To meget sikre omgange. Til samme fod her. Sådan. Bum. Jeg håber, at Jennifer Han, hun sidder i USA og ser med på det her. Jeg tænker, okay, jeg gider sgu ikke det her, fordi der får jeg klø. Og det gør hun, hvis det er sådan, at samme fod kan botte på den her måde. Ja, hun kommer først hver eneste gang med fod. Hun venter ikke. Ja, det er jo en anden måde at udnytte sin hurtighed på. Hvor hun normalt bruger sin hurtighed til at få et jab ind, og så komme væk. Hold det fra distancen. Så går hun ind her. Det virker til masser af power i næveren i dag. Bliver bare drevet tilbage, Karabahal. Virker skræmt. God højre hånd for Mahfouz. Læg mærke til, hvordan Karabahal rejser sig op og bliver presset tilbage ud af balancen. Når hun så slår, så er det jo kun nogle chit-chat armslag. Og igen en venstre der. Flot boksning af Mahfouz. Men det var helt andet, end vi har set tidligere. Ja, det må vi sige. Igen. Langt med underholdende også, altså. Og glemmer det. Og igen bag jabbet. Det er så vigtigt for hende, hun får etableret det jab. Hele tiden, så ligger hun de her 5 cm penge fra sin modstander. Er hurtigt ind, ud igen, og så kommer hun ind med højre hånd med. Det her jabber, kan der bare holde hovedet op. Får hende ud af balance. Og man kan se på hendes kropsform, at hun er fuld af selvtillid. Rejser sig lidt op på vej ind. Men så længe hun rammer med jabet, så betyder det jo mindre i det. Karabahal er på vej tilbage. Hun bliver fuldstændig tæsket rundt. Start færdig med tredje omgang, og hun er slet ikke kommet i gang. Smuk dobbelt jab fra Mahfouz. Altså, jeg kan ikke huske, hvornår jeg har set en
en dansk bokser, der forbedrer sit game på det her niveau. Var det i november, hun boksede senest? Ja, altså det... Og det var helt en meget lidt imponerende kamp. Ja. Men altså, hvor hende ikke særlig gode modstandere. Nej, men hvis du tager hendes bedste indsats indtil nu, som jo faktisk har været virkelig god, så det her stadigvæk langt bedre. Ja, Dykastel-kampen var god. Ja. Flot tempo, flot benarbejde og så videre. Men hendes angrebsgame er langt bedre. Hun får flere kombinationer, mere varierende, dobbeltjabbet. Meget, meget imponerende. Wow. Der kan selvfølgelig stå, det sker meget. I overstået 3. omgang, der er 7 tilbage. Men hun skal ændre noget radikalt. Carabajal, vores veninde fra Argentina. Og det her, det er jo ikke sådan nogle omgang, hvor man kan sige, hvilken vej gik den eller noget. Det er et klokkeklart omgang, som alle tre sidedommere bør have til danskeren. Nu forsøger hun at slå kontra Carabajal hen over højrehånden. Ja, hun skal lige over venstrehånden. Hun går ind og jabber. Hun er for langsom. Hun venter på Mahfoud. Og man kan ikke vente på en, der hurtigere end sig selv. Så møder en bokser hurtigere end sig selv, så er nøglen, at man kommer først. Hun kommer ikke først på noget tidspunkt, Carabajal. Kommer lidt for tæt på Mahfoud. Kommer ind i clinchen, selvom hun arbejder på halvdistancen og åbner op derinde. Men altså, det er... Altså, positivt set meget overraskende, hun bokser på et helt andet niveau, end vi har set hende tidligere. Ja, altså, alt er anderledes jo, ikke? Altså, det er en anden, helt anden bokser at se på. Ja, og tænding. Hun vil frem, hun vil have kampen, hun vil virkelig kvære modstanderen. Og det gjorde hun vist også der. De støder hovederne sammen. Det. Åh, går højre hånd for Mahfoud! Ryster hende. Og du højre hånd på fod. Varierer fint. Finder. Og ja, kommer af en omgang igen. 4-0 Danmark. Men det var, som vi snakker om indledningsvis, Jens, at på papiret er det en tæt kamp, og måske endda med, som vi snakker om, med Carabajal som favorit. Men jeg tror ikke på, at det bliver en tæt kamp. Det bliver enten eller. Og sådan som stilene spiller sig ud, enten dominerer den ene, så må den anden dominere. Men så kigger man sig alligevel på det og siger, den her form for dominans. Altså, jeg havde regnet med, at hvis hun skulle dominere, så skulle det være fra distancen. Men hun vil jo ind og have fat i hende, som om hun vil ind og flå hjertet ud af brystkassen på hende. Ramoncha Puto i det argentinske rengøren ikke helt tilfreds. Det er helt klart heller ikke det, de har arbejdet på. Hun skal stå og vente på Mahfoud. Og bliver så stående derinde i lommen, byder tænderne sammen, ruller under og slår højre hånd henover. Så når hun æder Carabajals højre hånd, så er det hende, der presser på bagefter. Det er hende, der afslutter duellerne. Ja, hun kører bare et højere tempo. Ja. Carabajal kommer ind med et stoppestød, og så fortsætter hun bare, og så sender 2-3 slag afsted alligevel. Se det igen her.
Hun virker fysisk stærkere, og det havde jeg ikke regnet med, at hun ville være. Hendes mindset op til kampen, der hun snakker om, at det skulle gøre ondt på Carter Bahal, og det gør det. Ja. Det er ikke det der chit-chat-boxing, vi har set hende lave før. Meget imponerende, meget, meget imponerende. Jeg kan ikke huske, at vi har set en bokser udvikle sig så meget fra en kamp til en anden. Ej, det er helt afsindeligt. Men det er klart, det er en anden stemning, en anden tænding. Der er en VM-kamp, der er meget på spil. Senest i Hillerød, det var flat og tamt, og hun vækker hovedet ikke på. Så var der kamp, hvor du kan stille, hvor det også var godt, men som du sagde, det er noget helt andet. Hun er flere niveauer op. Stadig rejser hun sig op en gang imellem, men når hun gør det, så er det i situationer, hvor det ikke er farligt. Åh, god højre hånd! Ja, det var så. Det var så den første halvdel. Ja. Fem klare omgang til dansk færøske Sara Mahfouz. Ja. Ja, det kan en bokser, de godt kan være stolt af at skabe deroppe i Torshavn. Også mor og far. Altså, det er absolut verdensklasse, det vi ser her. Det er slet ingen tvivl om. Altså, kigger vi på det bedste i divisionen, udover det, som vi ser i aften, altså, vi snakker lidt om Jennifer Hunt, jeg mener slet ikke, hun er på et niveau, der kan true det her. Så er det Amanda Serrano, og det er Elena Majenovic. Serrano måske for meget. Majenovic tror jeg helt sikkert, at Sara vil have en rigtig god chance mod med den her form for boksning. Og glemmerne højre hånden lige ned igennem midten. Det kan der bare slå henover. God højre hånd fra Argentineren bagefter. Og det er hende, der søger clinchen. Hende, der vil have pausen. Ja, dejligt, sådan på vej ud af. Det er det der, vi mangler med Jeppe Morale. På vej ud, bum, så kommer der lige et hook. Men prøv at se Carter Bahals kropsform, men det er meget tydeligt at se. Hun er frustreret, hun er utilpas, hun er ukomfortabel. Det er ikke det, hun havde regnet med. Altså, det er total nedbrydning, det her. Det er fremragende, aggressiv boksning fra Sara Mahfouz. Ja, hun vinder på alle, altså det er alle aspekter af kampen, som hun vinder. Det jab gennem fra distancen, det kryds ned gennem midten, og selvom hun står i på halvdistancen og bytter med hende, så dominerer hun. Ja. Altså hold kæft, hvor er det godt. Det er helt utroligt. Højre hånd henover igen. Ja, der er store frustrationer i det argentinske rengørende. Ja, vi må bare sige, det er utroligt flot af Sara Mahfouz at levere sit livs største præstation i sit livs største kamp. Det er virkelig det gælder om. Lækker højre hånd læser angrebet fra Carter Bahal. Ja, det går en vej. Og det bliver ikke bedre for argentineren. Lige er stadig ikke nogen kamp, der kommer til at stoppe før tid, men det var, som vi snakker om. Den, der får overtaget, vil dominere. Men igen, det så for mig at se, at det ikke. Jeg er ikke så overrasket over, at vi sidder her efter 6 omgange, og der har vundet alle 6 omgange. Men jeg er overrasket den måde, hun har vundet på. Aggressiviteten. Måden, du kan stille mig dem ind og prik, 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 og så ud og rundt og ind igen og prik, prik, prik. Ja, jakkehudet kan der bare have rundt. Ja, altså jeg sidder også, jeg havde forventet, at der skulle virkelig være noget spænding på det her. Og vi ville sidde på et nuværende tidspunkt og snakke om, hvordan
resten af kampen lige vil forløbe, men det er man slet ikke nærmest i tvivl om, at det bliver Sarah Mahfouz, der kører det her tog fuldstændig ind på stationen. Tænker man, at hvis Sherman Williams skal gøre det her efter 6 uger, hvad kan han så ikke gøre til sommer? Hvor du simpelthen udviklet, hun har haft gennem hendes professionelle karriere. Altså i starten, det var, lad os sige til mig, at det var ikke særlig imponerende. Og hun har, altså, så har hun rykket i nogle kampe, men hold nu op, der er sket noget. Og altså, udover at træne op til VM, kan hun også læse op til eksamen. altså, det er jo... altså, den her eksamen, det har hun indtil nu fået et 12-tal. Det er der slet ingen tvivl om. Så vi skal have 13-skalaen ind, ja. Vi er bare endnu ud af det 12-tal der. Hold nu op. Og til at se, når Katarvajl slår, så slår hun for at holde mig fuldt væk. I stedet for at slå for at gøre skade, eller slå for at komme ind og angribe og dominere, så slår hun bare for at slå noget tilbage, så der sker et eller andet. Ja, det er tydeligt, hun har ikke nogen plan i øjeblikket. Du har hånd igen! Fremragende højre. Og så kom der en god øjne for Katarvajl. Og hvad sker der? Hvem er der angriber bagefter? Det er Mahfouz, der med det samme etablerer double jab og driver hende tilbage. Nu begynder agenten også at sidde og råbe ringside på Katarvajl. Jeg tror, at det ved, at det er en lang dag på kontoret for deres champ. Ja, jeg vil sige sådan, at det er den dag på kontoret, hvor der er fyringsrunde. Der er en mester, der er fyret. Det er jeg sikker på, at det har vi i løbet af små 10 minutter. Jeg havde nogle detaljer, hvor Sarah Mahfouz tager alle i paraden, og så bare straffer hende kontra. Hun penetrerer bare hendes defensiv med det dobbeltjab. Pop, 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 pop. Og det er identisk det samme, som vi har arbejdet på, at Katarvajl skal gøre den anden vej. Hun står og venter på derover. Og det er lige præcis det med at tage initiativet. Og når man har den hurtighed, som Mahfouz har, det er svært at hamle op med. Ja, det må også være frygteligt at forberede sig til så vigtig en kamp. Og så viser det sig, at den modstander, man er oppe imod, bokser totalt anderledes. Og meget mere aggressiv og helt anderledes i sin opbygning af sine kombinationer og serier. Det er jo fuldstændig umuligt at gardere sig mod. En god og lang kombination faktisk fra Katarvajl. Men igen, det er hende, der trækker sig fra slagudvekslingen. Og se, hun slår røren. Hun er usikker på sig selv. Hun er usikker på timingen. Slår huller i luften. Det er Katarvajls bedste omgang indtil videre. Så stadigvæk det er Mahfouz, der er foran i den. Hun satser meget på at slå tungt med den overhånd. Mahfouz. Og man må også bare sige, at det er utroligt skarpt set af Sherman Williams, at hun har det her i sig. Han går ind, og han vil sige, du skal bokse fuldstændig anderledes. Og så ser vi et færøsk monster. Altså, hun bliver nok aldrig nogen knockout-maskine. Hun har ikke genetikken til at blive sådan en eksplosiv knockout-artist. Men aggressiviteten, hvis de har lavet det her på 6 uger, hvor er vi om 6 måneder? Lord have mercy. Det blev godt det her. God høj hånd.
hen over Carabajals jab. Og igen, argentineren går rundt på hælene, bliver drevet baglands, dingler bagud. Ja, nu bruger vi den over. Og ja, 7 omgange. Nej, det var 8. omgang. Det var 8. omgang. 8 danske omgange på mit scorekart. Vil du skrive 10-9? Skal jeg skrive 10-9? Vi sidder her og skriver på et stykke papir foran os. Og ja, det er utroligt ensidigt, det er, men ensidigt på en fed måde. Lad os se, altså, hvis du ser den slå muskelgivelse her, i det, kan der bare slå overhånden, så trækker hun hovedet væk fra slagduellen. Præcis, det er snart mig fuldt gjort før. Det er med at tvivle lidt på det. Det er hende, der står der og tænker, åh nej, jeg slår med, jeg må hellere trække mig ud, for nu kommer der noget min vej. Hun tør ikke blive i det. Hun tør ikke tage konfrontationen hårdt mod hårdt. Bliv der, tro på sine evner, tro på sin fysik. Hun trækker sig. Hun trækker sig hele vejen ud af verdensmesterskabet. Det er, hvad hun gør. Ja. Og det er selvfølgelig fordi, at hun står for en fuldstændig sublim sammen fuld i aften. Be first, sir. Lige omgang. Ej, hvor hun skarp, altså. En fornøjelse at se. Åh, god høj hånd. Så svarer hun tilbage, kan der bare, men direkte. Det er der slået kontra for mig fuldt. Hun er så tændt, så bestemt. Hver eneste slagveksling er det hende, der afslutter. Det er hende, der står stærkest. Hun dikterer, svinger takstokken derinde. Det er hende, der er bossen i aften, og lige om lidt så er hun verdensmester. Ja, ja, hun kommer ikke til at knockout hende. Hun kommer ikke til at føre ned på gulvet. Det tror jeg er ret sikkert at sige, men hun udraderer hende i boksemæssigt. Ja. Altså, det er simpelthen været ikke bare én klasse, men næsten nærmest to klasser bedre. Altså, det er bare åbne ordbogen, finde superlativene frem, ned i en spand og sådan overhovedet på hende. Altså, you name it. Hold op, din forpræstation. Hun er så skarp. Følger gameplan hele vejen. Carabajal har aldrig fået en penge til jorden, det er... Ja, så er der 2 minutter. Sidste omgang. Det er 2 minutter spændende. Og så har vi en Sarma Fut, der kan få overrækket bælte. Og virkelig sat streg under, at hun øger til den absolute elite i vægtklassen, som jeg siger. Amanda Serrano er måske, så det, altså spørgsmålet er, om hun bokser i fjerdevægt næste gang, det er et spørgsmål. Men altså, hun er den eneste, jeg kan forestille mig, kan stå sammen med Fulten i den her kvalitet. Alle andre, jeg tror, hun kan kværne op. Slet ikke tvivl. Et fejl på vej ud fra slagvækstingen. Det har man fået med hanen i vejret på vej tilbage. Højhånden glider lige forbi, men hun har stadigvæk styr på det. Men Carabajal ligger tændt nu på en anden måde. Det er nok indtil hun bliver ramt af Mahfoud. Ja, det er jo ikke noget med, at Mahfoud tænker, jeg har den her hjemme, lad mig tage det roligt, lad mig køre de sidste par minutter på sikker kurs og undgå at blive ramt. Hun cruiser ikke. Nej. Der skal sættes punktum på.
going, keep going. Right on, right there. All right, put her right on. Right, right, right. Det er suveræn den bedste kamp, hun har bokset i sin karriere. Ja. Og det er den vigtigste kamp. I en kamp, hvor rigtig mange ikke troede, hun var god nok. Vi rammer rent med højre end der. Ja, vi havde jo også Kamper Hals som favorit. Men der kendte vi ikke den her, så Amar Fjord. Sort of right on behind us, Sarah. There you go, try, get closer. Behind the jab, get closer, come on. Don't wait, Sarah, let's go. Come to the switch, come on, let's go, Sarah, push it. 15 sekunder, mine damer og herrer. 10 sekunder, der har vi en ny dansk verdensmester i professionel boksning. Og en ekstremt overbevisende. Hun har latterlig god præstation. Hold op, det er flot. Det er nok en lang tur hjem til Buenos Aires. Ja, lad os håbe, at den er blevet fornuftigt betalt. Det er... Ja, en sejr sikkert sammen med Putt, og det bør hun også være efter så fremragende en præstation. Det er ikke sådan en kamp, hvor der kan være et eller andet... Nej, jeg tror ikke... Hun vender alle omgangene klokkeklart. Kan ikke være den 190 til... Nej, altså, lad os sige det på den måde. Jeg tror ikke, at ringdommeren slipper levende herfra, hvis det er sådan, at hun ikke får sejren. Det vil være den største tyveri i boksningens historie, tror jeg næsten. Ja, vi kan se en stor gruppe færøske fans, der står og vifter med de hvide, røde og blå flag. Og ja. Ja, det er stort på færøerne. Stort i Danmark. Ja, hun ikke bare imponeret, hun solgte også varen. Det var en virkelig underholdende og fremragende kamp. Masser af rene power shots, der lander. Masser af aggression, masser af flot teknisk boksning. Altså, alt hvad man kunne ønske og mere end til. Mere til, ikke? Altså... Jeg siger,
at vi havde sgu gemt det bedste til sidst. Skal vi ikke lige have et kæmpe bifald op i ringen? Vi skal have fundet en vinder af denne aftenens 8. kamp, og hermed sidste. Vi har en score, der hedder 98, 92, what? 98, 92. Og vi har en score, der hedder 97, 93, 97, 93. Og vi har en score, der hedder 190, 119. Vinder af denne titelkamp. Og hermed New IBF Female Champion. Jeg er lidt overrasket over, at Thor var i scorecast, men glem det, Sara har vundet. Det er fantastisk. Det er akademisk. Det er hende, der står med bæltet om livet. En simpelthen fremragende præstation. Det er bare at nyde det. Hun har fortjent det. Og ja, manden i billedet til højre, Sherman Williams, hendes træner. Fremragende præstation, altså indimellem glemmer man det arbejde, der lægges i ringe øjne, men det her er det sket med fuldstændig exceptionelt bidrag, han har givet til Sara Mahfouz sejr i aften. Det er muligt, hun kunne have vundet med sin normale stil, men det her, det håber jeg er stilen fremover, jeg håber det er niveauet fremover. Fordi så har vi en dansker, der er verdensmester i en del år, det er der slet ingen tvivl om.